Så hvad så efter de fire år i Borussia, hvad er det så der gør, at du ryger videre til sydpå? På det tidspunkt havde jeg spillet sammen med en enkelt sæson med Günther Netzer, og her var han til Real Madrid 3 år før tiden. Ikke? Spanien havde med en regel om, at udenlandske spillere, eller i hvert fald Real Madrid havde en regel om, man havde en udenlandsk spiller i 3 år, og så skifter man. Og eftersom jeg havde spillet sammen med Netz, og vi havde mødt Real Madrid i Europacupen, så havde de kom de så med et tilbud på et tidspunkt i 76. Der var min kontrakt løbende ud med Borussia. Man ville gerne forlænge, og jeg ville gerne prøve noget nyt. Nu var jeg først i udlandet, ikke? Og jeg havde et godt tilbud fra Ajax fra Holland, hvor jeg kunne tjene flere penge også. Og på det tidspunkt var Ajax altså også en af de rigtig store klubber. Men Borussia forlangte for mange penge i overgangssum. Man opererede med transfersummer dengang. Det bevirkede så, at det trak ud, men så til sidst i juli måned, ikke, så blev der ringet, mens jeg var på sommerferie her hjemme i Danmark. Så købte man op i Lønstrup, om jeg ikke lige kunne komme derop. Så var en eller anden, der ringede, snakkede tysk. Og det var så Günther Netzer, der var blevet sat på en opgave for Real Madrid, om at spørge, om jeg ikke om et par dage kunne komme til København og mødes med repræsentanter for Real Madrid. Det gjorde jeg så, og vi forhandlede i 2 timer, så var det overstået. Så fløj jeg til banen næste dag og blev præsenteret dernede. Så det var noget, der gik. Tjuhaj. Det gik meget stærkt. Det var tip, ja. Ja. Så. Du har simpelthen ikke været i tvivl om, at det ville du meget gerne. Ja, overhovedet ikke. For det første så er det en stor klub, ikke? Og jeg havde allerede hørt meget godt fra Netzer om forholdene dernede. Og det var sådan set det, hvad jeg overhovedet havde drømt om. Ikke? Altså, det har været sådan en drengedrøm. Ikke? Real Madrid, det stod jo for alle drenge op igennem 50'erne og 60'erne som den helt store klub. Ikke? Sådan. Så det var ikke ret meget betænkningstid. Hvordan er dit privatliv her? Altså, hvordan, Ja, jeg blev gift det første år i Tyskland. Godt nok herhjemme. Og vi kendte hinanden, og min kone flyttede med til Tyskland, da vi flyttede ned. Og så blev vi gift kort efter, vi var flyttet til Tyskland. Vi fik datteren 75, mens vi var i Tyskland. Og 76 og søn født her i Aalborg, efter jeg havde skrevet under med Madrid. Kone blev i Danmark, indtil fødslen var overstået, og så kom de også til Spanien. Og der min Spanier er en tysker. Ja, det er det jo sådan lidt. Har det været? Hvordan er det så? Det er selvfølgelig ens kone, der så tager sig af familien, huset, hjemmet og sådan noget. Det er klart, men alligevel, der er jo sket mange ting for dig også lige i de år der.
ny prof i Tyskland, så bliver man gift og får børn, og så flytter man igen i en kæmpe stor klub, og så får du igen børn. Hvad har du sådan tænkt om, kan du erindre, hvad du sådan egentlig har tænkt om, hvad fanden har jeg gang i, både fodbold, men jeg er også blevet far. Der må fise en masse rundt i hovedet. Er det svært at holde styr på, eller hvad? Det tror jeg ikke. Jeg tror, man er. Man tager ting i den række, fordi det går. Det kan jeg ikke rigtig forestille andet. Altså, man er jo selvfølgelig optaget af fodbold, men lige så meget. Altså, som fodboldspiller har man faktisk meget fritid, ikke? Det vil sige, at man er så meget sammen med familien, ikke? Selvom der er meget rejseri, altså halvdelen af året, man går nok væk, men resten af tiden er man jo hjemme. Så, nej. Det er meget nyt for en ung mand på en gang. Jeg tror, det er jo ikke noget, man går og spekulerer over på forhånd, ikke? Hvordan vil det være, ikke? Så man er simpelthen bare tage det, som det er kommet. Ja, når Real Madrid, altså når man kommer til den kæmpe store klub, var du så en lille ydmyg mand, eller kom du ind af døren som, her er virkelig lovende navn, der skal manifestere sig, og hvordan oplevede du din indtræden i kongeklubben? Men man blev taget godt imod, virkelig godt. Altså det er en stor klub, ikke? Man siger på det tidspunkt, var jeg et rimelig stort navn i europæisk fodbold, ikke? Altså, jeg har været med til at vinde stort set alt med Borussia Mönchengladbach. Vi har været Europas hold 2 år i træk. Og på det tidspunkt, altså det, de betalte i transfersum eller sådan noget, jeg kan ikke huske beløbet, det var det største transferbeløb, som var betalt. Det blev betalt i Europa på det tidspunkt, selvom det ville være småpenge i dag. Ikke? Så jeg var ikke kendt navn på det tidspunkt, ikke? Men det var faktisk som at komme hjem til Nørre Sundby næsten. Real Madrid på det tidspunkt var en klub, hvor at det var en familieklub, hvor at alle i klubben blev behandlet fuldkommen ens, om du var en af stjernespillerne, eller du var ham, der kridte baner, eller du sad på kontor, og alle mennesker i klubben var en stor familie og blev behandlet ens. Så det var en helt fantastisk klub. Så du følte dig meget velkommen? Jeg følte mig meget velkommen, ikke? Og fik hjælp til alle de ting. Altså, når man flytter til nyt land og et nyt hus, ikke? Så er der selvfølgelig mange ting, ikke? Der skal gøres. De hjælp sammen med Breitner, som jeg kørte rundt med Breitner, vi fandt i hus, hvor vi kunne lege, og ting, var der ting, der skulle repareres eller laves om i hus eller sådan noget, ikke? Så kom der håndværkere fra klubben, ikke? De fandt børnehaver, de fandt skole, de var behjælpelige med alt, ikke? Altså, det eneste, jeg skulle koncentrere mig om, det var, familien havde godt og spille fodbold. Så skulle de nok tage sig af resten. Og det gjorde de. Og hvordan gik det så i det spanske? Hvordan var det så? Det mestre der, eller hvad har du oplevet der med klubben? Det første år, personligt gik det rimelig godt, fordi jeg fik meget ros at levere en fornuftig sæson for holdet. Der var vi lidt uheldige. Vi endte ikke særlig godt. Og jeg skiftede så træner efter et år, ikke? Og der kom en spansk træner til, og så blev vi så mester de 2 næste år. Ikke? Det er så et af, skal vi sige, bagsiderne, eller en af de lidt svære ting ved at spille i en klub som Real Madrid. Der er kun én ting, der tæller, og det er at stå nummer 1. Men det lærer man så at leve med, ikke? Selvom der kan være perioder, hvor jeg må sige, skal vi godt nok vinde hver gang. Det skal man. Nederlag, det kan ikke rigtig bruges til noget. Altså internt i klubben sker der ingenting, altså der bliver man er så presset udefra. Den enorme tilhørerskare og specielt pressen,
den er, kan godt være lidt belastende engang. Men selvom man siger, at den spanske presse i hvert fald på det tidspunkt, det var, den var meget korrekt, meget fair egentlig, ikke? Fordi at det var ikke sådan, som visse andre steder, ikke? Man lige pludselig kunne læse noget, at der stod noget, at man har sagt noget, som man overhovedet ikke har sagt, at man er ikke engang snakket med vedkommende journalister. Sådan noget. Det forekom aldrig i Spanien. Alle interview blev optaget på bånd. Og selvfølgelig havde journalisterne deres egen, men de kunne godt skrive, at man havde spillet af helvede til, og det var for dårligt og alle den ting. Det var selvfølgelig helt i orden. Ikke? Men det var aldrig sådan, at de kom med et forkert udsagn, eller nu siger han sådan og gør sådan. Ikke? Det oplever jeg aldrig. Ikke? Og det var en god ting. Ja, for jeg tror nok, det er lidt anderledes i dag med intriger og balladehistorier. Jeg tror ikke, det er så slemt i Spanien. Altså, ja. Historien kan godt være slem, men jeg tror ikke, det er sådan, at altså, hver enkelt person står selv til ansvar for, hvor meget og lidt man vil sige til den spanske presse. Ikke? Der er den stadigvæk rimelig fair. Den er selvfølgelig hård, eller går tæt på, men det er så en af de ting, der hører med til livet som professionel fodboldspiller. Ikke? Altså, det stod simpelthen i kontrakten, da jeg skrev under med Madrid, at halvanden til to timer skulle jeg afsætte til presse om dagen. At det var så langt fra hver dag, at det var nødvendigt, ikke? Men have faktisk pligt, hvis man var Real Madrid-spiller, kontraktpligt til at stå til rådighed for medierne. Ja, simpelthen. Ja. Har det så, var det også på det tidspunkt, var det, så du spillede mod en masse spanske hold, var det også Barcelona, var det også de to store klubber dengang også, eller har der været andre klubber, der var med i kampen der? Altså, i Spanien snakker man altid om de fem store, eller de seks store, ikke? Og det er de to store, det er Real Madrid og Barcelona, det var der også. Det er en evig fight, de to klubber imellem. Ikke? Så er Atletico, hører med til de fem store, Valencia. Og dengang var det Atletico, Bilbao. Det var dem, man kaldte de fem store klubber i spansk fodbold. Ikke? Og det er det, altså, det er jo stadigvæk Real Madrid, Barcelona, som er det. Den evige fight, og det foregår altså i pressen og i medier. Det er den store fight. Så får vi andre lov til at spille fodbold lige hver halvanden time en gang. Altså spilleren imellem er der overhovedet ikke nogen bad feeling eller noget fighter. Ikke? Det står der i aviserne. Det skal der stå. Det skal jeg. Altså, alene det at løbe ind på Bernabeu før hver kamp, ikke? Det var nok til, at man faktisk ikke behøvede at varme op. Det havde man gjort inden, ikke? Og så kommer man ind i den der kæde, ikke? Jeg kan sige, at de første år, eller mens jeg var dernede, der havde man et tilskuergennemsnit på 95.000. Ikke? Dengang var der plads til 125.000. Og det var der forsætten til en Barcelona-kamp. Og når man løber ind til sådan en kamp, ikke, så var man altså, så var man tændt. Det var man til alle turneringskampe. Det var ikke simpelthen altså. Barcelona-kampen, den var måske lige den tak ekstra. Der er nogle af de kampe, der går rigtig godt. Det anden år, jeg var der. Der vinder vi 4-1, og jeg scorer to mål, ikke? Og vi sikrer os næsten 100% sikre mesterskabet i den kamp. I sidste minut dyrer jeg så skade, får en flænge ben op fra, og bliver borgen fra banen og bliver syg ind i omklædningsrummet. Så der var så ekstra meget dramatik på. Det gjorde så, at jeg mistede de sidste par kampe eller sådan noget, ikke? Men der endte jeg så på sygehuset i stedet for, at det blev en stor fest.
den holdt vi så ugen efter, hvor at holdet de endelig sikrer sig. Der spillede vi på udebane mod Atletico Madrid, så det foregik i Madrid. Og der sad jeg hjemme i hus med ben op, og den kamp vandt vi, og efter der kom stort set alle spillere forbi huset, og så var der fest og glade dage i det lille hjem derhjemme. Fordi der var vi så blevet sikre på det spanske mesterskab. Det var det, hvor jeg sluttede i Madrid. Der arrangerede vi en kamp på Aalborg Stadion, hvor at der var 5-6 spillere med fra Real Madrid. Der var et par stykker med fra Valencia. Allan Simonsen var med op, og der var et par danskere mere. Reiner Brunhoff, der var nogen med fra Tyskland. Stilike. Og ellers så var der en stor del af holdkammeraterne fra Real Madrid, hvor vi så spillede en kamp på Aalborg Stadion. Det var en kamp, som Nørresundby Boldklub arrangerer, ikke? Og så betalte de selvfølgelig for at opholde op i Løkken for spillerne og konerne. Og så fik de så et lille overskud af Nørresundby Boldklub. Det var meget skægt. Ja, det var havde, hyggeligt sammen, har det ikke? Fordi det var så lige efter turneringsafslutningen, ikke? Så hvor alle spillerne skulle på ferie. Og det var sjovt. Det var meget sjovt. Mens vi bor i udlandet, ikke? Ja, der har jeg købt sommerhus op i Lønstrup. Så alle sommerferier, det foregik herhjemme i Danmark i Lønstrup. De 3-4 uger, man havde sommerferie. Og var der så chance for os, så kiggede vi selvfølgelig hjem. Mest dengang vi boede i Tyskland, ikke? Fordi der kunne man altså... Der var samtidig, der var en fredagskamp, eller som regel spillede vi om lørdagen. Havde vi så vundet om lørdagen, så fik vi mange gange fri om mandagen. Og så kunne det altså godt lade sig gøre. Der var cirka 1000 km, ikke? Så kunne det altså godt lade sig gøre, smutte hjem sådan en lille forlænget weekend. Spanien, det var selvfølgelig lidt mere problematisk. Det var ikke så tit. Jeg var hjemme. Ja, ikke engang jul. Det var ikke altid. Det kan godt være, at vi var hjemme og holdt juleaften en gang imellem, mens vi var i Spanien. Men der kørte turneringen, den kørte jo altså videre hen over både jul og nytår. Så der var ikke så mange fridage at tage. Ja, hvordan kom det afsted? Var du så efter Real Madrid, du ville gerne væk, eller hvad? Nej, men de kørte mere eller mindre stadigvæk med det der tre års regel, ikke? Så skulle der nyt, altså krævede. Men faktisk, der kom nye spillere, eller nye udlændinge, fordi der måtte kun være 2 udlændinge dengang. Okay. Og det blev fritstillet fra klubben, ikke? Og det var faktisk lidt af et problem, fordi jeg stod med en masse valgmuligheder og kunne ikke rigtig bestemme mig. Jeg havde 2 muligheder i Spanien, jeg havde 2 muligheder i Frankrig. Og jeg var faktisk på vej til Frankrig for at forhandle med en klub, da der blev ringet. Fra Ajax Amsterdam. Og det blev der, fordi der var 2 danskere, der var Søren Lerby og Frank Arnsen i forvejen. Og samtidig var Ajax jo en af de store klubber så. Stadigvæk. Så det blev den. Jeg valgte for de 2 sidste år, der var i udlandet. Det var sådan igen noget helt andet. Ja, det må det være. En helt anden mentalitet, en helt anden klub. En anden måde at spille fodbold. Men skide sjovt, fordi der var de der par københavnerdrenge, som var bedstlige alle sammen. Ja, så det blev også et par gode år. Hvad så, hvis vi lige vender blik tilbage mod Aalborg nu? Hvad OB har gjort det temmelig godt over de sidste 2-3 år, som både på den hjemlige og,
og den udenlandske scene. Hvordan ser du på det? Banker dit hjerte for Sundby og OB, det er jo ikke så meget? Eller hvordan ser du sådan? Jeg holder selvfølgelig med nordjysk fodbold, ikke? Det vil sige, at man holder med de hold der, og følger det. Også holden der, ikke? Og det OB gør lige i øjeblikket, de resultater, de har haft her i de internationale kampe, ikke? Det er altså fornemt, ikke? Og de har spillet godt. Det er ikke sådan, de er kommet videre på svinehæld. Tværtimod, ikke? Så de er altså spillet meget, meget, meget fornuftigt og solidt, som et godt hold, ikke? Så det er spændende. Og jeg håber virkelig, at de er klar næste runde også, ikke? Det er sådan noget, der fremmer nordjysk fodbold. Ikke? Og det er selvfølgelig førerskibet heroppe. Det er OB. Har du set nogen af kampene eller hvad? Ja, altså de kommer på stadion en gang. Ja. Så. Ser du stadigvæk, nu snakker du NB, der mødes I stadigvæk, er du også... bliver du også inviteret til noget, for eksempel i Holland eller Tyskland eller Spanien, ser man også de gamle spillere fra den gang, at den der, har man noget omgangs der på en eller anden måde? Ja, men specielt Spanien, ikke? Min datter bor i Spanien, hun bor i Valencia, har gjort de sidste 10 år, og børnebørnene bor også dernede. Så jeg kommer tit til Spanien. Jeg er tit på nogle fodboldture til Madrid, hvor en del af de spiller, jeg spiller sammen med, ikke? Jeg arbejder i klubben, ikke? Og vi bliver rimelig tit inviteret ned, hvis der er jubilæum eller sådan noget. Så bliver man, ja, det gør man også til Borussia Mönchengladbach, hvis de har jubilæum, ikke? Så er vi også blevet inviteret derned flere gange. Så specielt Spanien, der har jeg meget omgang med mange af de gamle spillere. Er det sådan noget, har man sådan lagt mærke til ude i, for eksempel i Spanien, nu har vi jo mødt nogle spanske hold i hvert fald, at Aalborg eller Danmark er kommet på noget fodboldkort, er det noget, I snakker om, for eksempel? Ja, men altså, det gør man altså, i forbindelse med, at de har mødt Villarreal og Deportivo, ikke, så er der altid nogle spanske journalister, der ringer og spørger, altså ringer til mig og spørger, hvad jeg synes om det, både det ene og det andet, altså normale journalistiske spørgsmål, ikke? Så selvfølgelig følger man også med derne. Men du slutter af i Smiles by. Ja. Var det et tilbud, eller synes du bare, at det skulle bare være Aarhus, eller hvorfor var det ikke AB for eksempel? Altså hvad? Mens jeg var i Spanien, der var jeg gået med i Hummen, sportstøjfirma Hummen, og. Og der ville jeg begynde at arbejde, og det lå i Hørning på det tidspunkt, altså lige udenfor. Jeg havde godt nok tilbud fra et par klubber fra København, men, og så var der, så kom AGF ind i billedet på det tidspunkt. Ikke? Og det passede mig godt med, at jeg kunne arbejde halvtid, så jeg kunne træne i AGF. Ikke? Så det var beliggenhed, der gjorde det, at det blev AGF, ikke? Og så spillede jeg halvandet år på vores tid. Før vi flyttede herop nordpå igen. Ja, for det kunne man godt forestille sig, at der er nogen, der sagde, hvorfor fanden skal Henning ind til Aalborg? Altså, ja. Det var da underligt, men den prof kommer hjem. Ja. Altså. Nej, det var praktiske indsyn. Så det var, og det er jo så den største klub, du har spillet i Danmark så, kan man sige. Ja, det er. Ja. Ja. Hvordan var det at komme hjem til andedammen der? Det var lidt af en omvæltning. Mm. Det tog faktisk et stykke tid sådan lige at vente sig til, at der var visse ting, det går altså ikke, eller gik ikke så stærkt, som det gjorde i udlandet. Man var først lige kørt ind på professionel fodbold. Det har ikke eksisteret så lang tid, ikke? Og det var på nogle områder kun halvprofessionelt. Ikke? Men det var sjovt nok at være med til, ikke? Og vi havde et vældig godt hold, ikke? Og
burde faktisk også have været blevet dansk mester, men det glip i den sidste spillerunde, hvor vi kun spillede 2-2 i København. Og, mod? B93, ikke? Okay. Og vi skulle bare have vundet, ikke? Så havde vi stået med guldmedaljerne. Så der snød vi os selv. Eller B93 var B93, jeg tænkte. Jo, det var jo træerne. Ja, det er træerne. Det er svært. Ja. Spillede du med OB på det tidspunkt? Var de i første division der? Nej. Nej, det var de ikke. Da jeg flyttede herop, og så spillede jeg lige en enkelt sæson i Nørresund. Og det spillede lige i 3. division, og der spillede vi faktisk på OB. De var også kun i 3. division på det tidspunkt. Ikke? Det var lige dengang, de havde det dyk. Så jeg har spillet på OB på Aalborg Stadion på Nørresund. Ja. Jo, men altså, det er jo fødebyen, ikke? Så. Men efter vi flyttede nordpå, så har jeg faktisk aldrig bo inde i hverken Sundby eller Aalborg. Ikke? Jeg har altid bo udenfor. Ikke? Det gjorde jeg også i udlandet. Ikke? Så det blev vi ved med, da vi kom hjem. Så, store byer, selvom det er sådan lige en lille overdrivelse, men både i Tyskland, der bor vi i en lille landsby, lidt udenfor Mönchengladbach. Vi kom til Madrid, bor vi også udenfor i en lille by, der hedder Aravaca. I dag er det en del af Madrid. Madrid er vokset kolossalt. Det er noget med, der er kun boede knap 4 millioner mennesker, nu bor der over 6 millioner. Ikke? Altså det er en enormt stor by. Men det var nemt. Der var motorvej lige direkte ind til træningsbanerne. Og, sådan. Og så var man fri for at bo inde i en stor by. Ikke? Og ja, Amsterdam boede jeg også udenfor. Små 20 kilometer. Ikke? Så det er åbenbart blevet en tradition, så da vi flyttede hjem, ikke boede først på en oppe i Hammerbakker, ude i skoven. Og så gik det ikke så godt med hunden. Det gik ned nummer hjem på et tidspunkt, ikke? Efter ATV lige pludselig fra den ene af, så knækkede filmen der. Ikke? Og der mistede man så en del af de penge, ikke? Så vi var nødt til at flytte, og så efter jeg kom herop nordpå, ikke, så har jeg boet i Pandrup, og så flyttede vi her til Klokkerholm, ikke, og har boet her. Så. I hvert fald i et halvt års tid mere, et lille år, så rykker vi tilpæden op, og så går det sydpå til Spanien igen. Jeg har hørt det nemlig. Hvor hen i Spanien flytter du? Det bliver ned i nærheden af Valencia-området, ikke? Fordi at der er børnebørn, ikke? Og så flyver. Så det er for at være tættere på dem, ikke? Og så er klima altså også. Når man først har boet i Spanien en gang, så savner man altså varmen. Og en gang man. Ej, altså, man møder selvfølgelig nogle folk, som man kender, ikke altid har kendt. Men at det ville ikke være anderledes, end, hvis man ikke har spillet fodbold. Det tror jeg ikke. Det er anderledes i udlandet. Så der er visse steder i Spanien. Altså, i Madrid så kan det godt være, at man lige pludselig bliver stoppet. Ah. Selvom man efterhånden er kommet op i alderen, ikke, og måske ikke, så er der altså mennesker, der er stadigvæk. Altså fodbold, det er en religion dernede, ikke, og der er det i Tyskland, tror jeg, det er nok for lang tid siden. Ikke? Det sjove er, det er, at jeg stort set hver dag stadigvæk får fanpost fra Tyskland, ikke, med autogrambilleder, ikke, altså det, og det er specielt fra det gamle Østtyskland, ikke, og Polen. Og Tjekoslovakiet, altså
de gamle løslande, der var åbenbart blevet frigivet eller andet inden for de sidste 10 år eller sådan noget, ikke? Som har gjort, at der stort set kommer frost næsten hver dag. Ikke? Det er jo meget sjovt, men hvis man gik rundt på gaden dernede, så tror jeg ikke, der er nogen, der kunne kende en eller genkende en. Er det faktisk en tilfældighed. Konen har smidt den ind i morges. Ja, hvor er det fra, for eksempel, det der så? Jeg kan sgu ikke se uden, eller? Schönfeld, det er tysk. Og tysk, tysk. Så har de, man kan åbenbart gå ind på maskinen og trykke en masse fine billeder. Postkort. Er det så unge mennesker eller voksne mennesker, der samler på det? Det er alle. Eller? Så nogen, der har fulgt dig i mange år også, altså, og nye tilkommende. Der er både nye og gamle. Ja, det er ikke nogen af de mest interessante. Der kommer faktisk nogle rigtig sjove billeder engang, men som man aldrig selv har set. Ja. Og så kommer der nogle meget søde brede med. Håbløs optimist, eller hvordan vil du sådan sætte nogle ord på dig selv? Det er nok en køn cocktail af det hele. Ja, det er en stille og rolig fyr, ikke? Jeg er meget glad for den tilværelse og alle de ting, jeg har fået lov til at opleve. Ikke? Jeg er positiv over for stort set alting. Ikke? Selvfølgelig er der ting, man ikke bryder sig om. Ikke? Men, jeg kan godt lide at rejse. Jeg kan godt lide naturen. Og selvfølgelig, efter man har fået børnebørn, ikke? Så kan man lige være sammen med dem. Ikke? Være sammen med gamle kammerater. Få en god snak om gamle lærer. Altså, når man lever sådan et liv, som jeg har, ikke, så er der altså mange minder. Ikke? Man har mange kammerater, mange sjove mennesker, man har mødt. Ikke? Af alle mulige typer. Så det, jeg er lidt til det hele. Hvis du så skulle nævne et enkelt, det ved ikke, om du kan, nævne et enkelt navn eller to fra Nørresundby eller Aalborg, gamle kammerater, hvad er så det for nogen, der har stået sammen med dig, eller du har fuldt sin barndom der? Altså, er der nogen, ikke fordi du skulle fremhæve nogen, men altså, er der nogen, der betyder noget for dig stadigvæk fra den gang? Jamen, det er som sagt alle de gamle kammerater, ikke, som vi startede med at spille fodbold med, ikke? Dem kan vi tage over en kamp, ikke? Så, ikke? Og det er den gamle leder Børge Christensen, som er stået i spidsen på det, ikke, og holdt sammen på hele den her flok igennem, ja, 50 år nu. Ikke? Vi havde faktisk 50 års jubilæum, som vi fejrede sidste år op i Blokhus, op i Poul Erik Andreasen, ikke? Sommerhus, ikke? Og vi var der 100% fremmed, ikke? Af hele den her gamle flok. Så Det er bare skønt. Altså det er en kanon ting. Ikke? Jeg har det samme med en del spillere i Spanien, ikke? Hvor vi også mødes. Vi er altid samlet, når der er en chance for med et enkelt spiller fra Borussia. Ikke? Altså det er det der med, at man stadigvæk mødes med gamle venner, bekendte, ikke? Som man har opnå noget sammen med. Man har oplevet noget sammen med. Det er en god ting. Ja, det gjorde jeg i et par år eller tre. Okay, det er sådan, ikke nogen gør mere så? Nej, samtidig er jeg med til noget vinsmagning sammen med Per Pallesen, hvor han snakker lidt om vin, ikke? Og så snakker jeg lidt om fodbold, ikke? Og så har vi sådan en hyggelig aften for nogle. Hvis der er nogen, der arrangerer sådan et kom sammen der for 50-100 mennesker, max 150 eller sådan noget. Det har vi gjort nogle gange, ikke? Så det er meget sjovt.
Så I optræder faktisk sammen, eller hvad kan man sige? Ja, det kan man godt. Ja, hvordan er det kommet i stand? Hvad er det? Det ved jeg ikke, jeg har kendt Per i mange år, ikke? Siden vi kom hjem, mens vi boede i udlandet, vi kom hjem på sommerferie, ikke? Der kørte han i Jørgen og i byen deroppe, ikke? Og så mødtes vi om sommeren, når vi var inde og se revy, ikke? Og så vi har holdt kontakten med lige og venskab med lige i alle de her år, ikke? Den har været fin. Det har så under nu nævner ham, ikke? Var jo et fantastisk menneske, ikke? Som var positiv, ikke? Hele vejen igennem, ikke? Der var jo aldrig nogensinde problemer med at fortælle ham nogen ting. Eller en af de andre gamle, Knud Lundberg, ikke? Kunne du også? Fordi at det, de beskæftigede sig med, det var altså kun noget positivt, ikke? De var ikke interesseret i at høre om noget negativt eller sådan noget, ikke? Så det var altid positiv journalistik, ikke? Det kan jeg godt forstå, det kan det hele selvfølgelig ikke bestå af, ikke? Jeg synes selv, at mit forhold til de andre journalister, ikke? Altså, mens vi bevæger i udlandet, så er der tit kommet journalister på besøg, ikke? Og de har nogle gange både bo og været der i flere dage, ikke? Og jeg vil sige, men langt de fleste har jeg lavet en rimelig aftale med, hey, nu hører vi os. Det her er én ting, ikke? Det andet, når du stiller spørgsmål, ikke, så svarer jeg på dem, ikke? Og ellers så kan vi altså godt sætte os lige ned og diskutere en eller anden ting, jeg synes kraftigt. Det er noget åndssvagt, og det er noget lort. Hvordan fanden kan du skrive sådan noget, ikke? Eller, men det er jo ikke noget, der behøver sig at komme ud til pressen, ikke? Fordi der er mange ting, man siger, eller, når det først kommer på tryk, og det bare bliver skrevet på en anden måde, ikke? Det får en helt anden betydning, end det, man egentlig mener. Ikke? Det er en af de ting, der irriterer mig mange gange, det er, at synes, det nogle gange er let, hvis man har siddet og interviewet en menneske, ikke? Og ikke har læst, jamen, okay, jeg har sagt alt det der, men betydningen af, altså alt hvad jeg sagde indimellem, det er altså ikke kommet med på tryk. Så historien den er lige blevet drejet 180 grader, ikke? Fordi at du har altså ikke fået det hele med. Specielt hvis det er sket med vilje, ikke? Så kan man godt blive alt sur. Ja. Det er ikke sket ret tit, men det er sket et par gange. Så det er... Nej, jeg har haft et meget, meget godt forhold til pressen. Ja, jeg tror, det var en af de ting, der var fantastisk godt ved Real Madrid, ikke? Altså, det var en af de ting, man blev afvendet med. Alle mennesker er ens, ikke? Altså, der er ikke nogen... Som sagt, om du var fodboldspilleren, eller du var ham, der kridte baner, I altså lige store sat den gamle præsident, Bernabeu, ikke? Som var et fantastisk menneske. Du skal ikke tro, du er mere end... Vi er ens alle sammen, ikke? Så det der med at gå og tænke på, dronningen er hende, eller det er prins. Det spekulerer jeg ikke så meget over. Er det sådan noget, du har lært? Er det nogle værdier, du har taget til dig der? Eller ja. Havde du det egentlig med hjemmefra? Jeg tror nok, jeg havde noget med hjemmefra, ikke? Men det blev altså finpudset dernede, helt sikkert. Jeg voksede op i et rigtig godt hjem, ikke? Altså, jeg arbejdede hjemme. Ja, jeg ved ikke, hvor meget forældrene har præget. Jeg har altid været et konkurrencemenneske, ikke? Det har selvfølgelig præget mig på alle mulige måder, ikke? Men selvfølgelig også, ja, haft den baggrund med hjemmefra, altså, du kan altså ikke vinde hver gang, ikke? Altså, Spanien lærte man, at du skal lære at tabe, ikke? Eller du skal tabe, før du kan lære at vinde. Ikke? Okay. Jo, hvem sagde det til? Det var Bernabeu.
Kunne alle spillerne forstå det her? Man nej, lige med på den. Det er der nogen. Det er der nogen typer. Det lærer de aldrig. Derfor kan de være søde og rare nok. Men altså. Jeg ved ikke andet, de skal hygge sig her godt. Og så forhåbentlig skyld ikke, så må vi håbe, at de her i næste uge ikke klarer en høl mere. Det vil være enormt flot. Så en hilsen til alle de gode gamle venner herhjemme.